Hej og velkommen tilbage til endnu en episode af min FIFA 16 kampe med Liverpool. I dag har vi en kamp imod Manchester United og rivalerne. Historisk set mæssigt, så har vi en kamp imod Aston Villa, mener. Og så har vi holdet, vi skal møde i Europa League. Det finder I ud af at se i slutningen af den episode, hvem det er, og hvem vi selvfølgelig også spille imod. Så spændende at se, om vi også kan slå dem. Det er et interessant hold, som sagtens kan slå os, hvis det er, at vi ikke spiller godt nok op til os bedste. Men kampen i dag i første episode er, eller i episoden i dag er selvfølgelig mod Manchester United, som ville hoppe ind og spille mod med det samme. Ikke sket det store overhovedet. Patrick Herrmann er kommet tilbage fra en skade, så han er selvfølgelig med på bænken igen. Og så ellers, lad os håbe på, at vi kan slå dem. Old Trafford er klar til Emirates FA Cup. 8-dels finalerne. Kan vi slå dem og gå videre til kvartfinalen? Det er spørgsmålet. Lad os håbe på det. Jeg håber på det. Det regner i Manchester, kan vi se. Spørgsmålet er, om vi kan slå dem. Jeg håber på det. Altså se, om vi kan. Andre hold møder selvfølgelig Chelsea, Stoke, Charlton møder Stoke, og så er det Chelsea, der møder et andet hold. Juan Mata skal vi selvfølgelig holde øje med, en af rigtig dygtig teknisk spiller for United, der tidligere for Chelsea af, og spændende at se, om han kan være god i den kamp her. Og Dan Sturridge selvfølgelig scoret 3 mål i de seneste 3 kampe, så det vil sige, at han har scoret et mål i hver kamp, og det er selvfølgelig super vigtigt, at han starter op på toppen, og PC er også mål. Maskinen for os, og det er selvfølgelig super vigtigt. Line-up for United er ikke den store overraskning, det er selvfølgelig et første hold, vi kommer med selvfølgelig David De Gea i mål, og Rojo, Phil Jones i forsvaret, sammen med Damian og Luke Shaw på de to bakker. Og så er selvfølgelig Sterling, der også starter inden, men lad os se, om vi kan slå United, det håber jeg på. Så Flanagan finder Milner her, kommer forbi hans mand, og se, prøver at sende, det er Sturridge, for han også går der, rigtig godt det der. Den Sturridge kan komme ind, så det kan han godt score en hel ende. Så sætter han den også over i det lange hjørne. Der er det her uden mulighed. Kun 7 minutter ind i kampen, og vi scorer allerede. Den Sturridge får fuldstændig rundt og bedre. Marcos Rojo ligner det der kommer ind der på det. Der er det også der, han bliver fuldstændig sat af der. Så er det Phil Jones, der også bliver sat der fuldstændig. Og så er det sikkert at køles ind, at Daniel Sturridge sætter den til 1-0. Det er en god start. Vigtigt mål det der. Så det er Ashley Young med bolden, og Flanagan skal ned og gøre noget her, for måske lov til at se. Kan så ikke gå ind på, men at se, så kommer forsøget der, så er det Wayne Rooney. Så det ender bold flot ind i nettet der. Fuldstændig uden chance for Ancho, og Flanagan, som viser, at han ikke er vildt god endnu, er det, han ikke tør at gå ind på Ashley Young der. Jeg ser, at han kommer ind der, så står han simpelthen op og ikke prøver at tør at gå ind på ham der, og så får han selvfølgelig lov til at tage den aflevering der, så er det flot sagt siden det der af Rooney. Eller en hele flok, undskyld. Det der er selvfølgelig godt til, han er Wayne Rooney, som viser igen kvalitet for Manchester United, som selvfølgelig også peger på badget. Så det her der leger med bolden, der får han også lov til, så det er Juan Mata. Hvad kan han finde ud af, han skyder til bolden, og så er den reflekteret af en spiller, og så er det straffespark. Hånd med bolden, skærter, bruger simpelthen hånden til at skal prøve at undgå et mål der, og det gør vi selvfølgelig ikke, for nu får vi straffespark. Og det er jo en chance, som Rooney formentlig scorer på, og kan sætte dem til 2-1 lige inden pause. Det er jo godt nok være forfærdeligt, hvis der er, vi tager på den kamp her til United. Lad os se, hvad Wayne Rooney kan. Kommer her. Ancho er klar, og han får ikke hoppet til den rigtige side der. Rooney sætter den ind og sikrer en 2-1 scoring til United. Og hans jubelscene er selvfølgelig der med at hoppe op på, eller stå på tæerne, og så ja, lige en statue, hvad den nu hedder, den der jubelscene, han har der, lad os se. Det er selvfølgelig godt spejlet ind af Wayne Rooney. Kommer i modvandshøjden, så hvis Ancho havde hoppet til den anden side, så havde han selvfølgelig haft den bold, der er 100% er jeg sikker på. Men det får han ikke gjort, og det gør, at United fører kampen nu 2-1 til dem. Dårligt, så er det Rooney igen. Dårlig takling, lad os se. Der får Memphis Depay fuldstændig sat, og så kommer han ind og skyder Memphis Depay. Score. Det 3-1 på en bold, den ene der bliver et selvmål, tror jeg. Jeg kan ikke se, at det i hvert fald reflekterer en spiller ind i målet, men 3-1 til Manchester United. Det er rigtig skidt, det der. Ser du, skal der fuldstændig sat, der er Lovren. Og så Memphis Depay skyder den der bold, den ligner, at Moreno får et hoved på den der bold, lad os se der. Ja, det ser mærkeligt ud der. Ja, der tager skulderen af Ancho i målet. Om ikke andet fører United i hvert fald 3-1 nu. Det er rigtig skidt det her. Tricio til continue igen. Finder John Henderson, kommer rundt her, så bliver han lagt ned i en boks, og det der, det giver dommeren åbenbart ikke straffespark på. Lad os se, Henderson samler bolden op. Og så er det åbenbart
frispark begået fra John Henderson af. Det forstår jeg ikke helt det der. Og så er det selvfølgelig udskiftning af Foss. Vi vælger, eller det er så United første gang, Bastian Solskjær kommer ind, og Morgan Schneiderlin kommer ud, og Joe Allen kommer ind, og det samme gør Joe Gomez også, i stedet for Flanagan og Tolisso. Fint træk af Milner der, lad os se. Henderson kommer ind i et godt rum her, lad os se hvad kan kreere. Fin aflæring tilbage i feltet her, så er det Filippo Coutinho, banker den der op i nettet. Det der, det er virkelig godt set, at John Henderson 3-2 på Old Trafford, kan vi komme tilbage i kampen? Det er et spørgsmål, fordi Coutinho banker så i hvert fald tilbage med et fantastisk afslutning, der han kommer ind med. Rigtig godt løbet der, og selvfølgelig der, det her uden nogen chance der. Altså lige noget i den aflæring, der kommer der for Milner. Godt det der, så fin aflæring der ind til Filippo Coutinho. Godt løb, og så får han der eddermame med en over nakken. Oppe i det lange hjørne. Fantastisk afslutning det der af Filippo Coutinho. First time over det hele. Han er helt sikkert vores bedste spiller indtil videre i den sæson her. Fordi Martino her, hvad kan han kreere? Går efter et skud her, gør han også, og det der, det er en god redning. Ja, der er det her. Men der slutter kampen 3-2 til United, lige før vi kommer tilbage i kampen med et fantastisk mål af Filipe Coutinho, men vi er desværre ud af FA Cup'en. Vi er selvfølgelig også skuffende, men vi er selvfølgelig ikke med i Capital One Cup'en, så må ikke, hvis jeg ikke har mulighed for at løfte et trofæ som minimum der. Men jeg skal ud imod næste kamp imod Aston Villa på udebane. Dagens træning er overstået, et A til Flanagan, hvilket er super godt. Han er gået op til 86 over rated nu, og det samme med Oishi er gået op til 79 rated nu. Så tæt på at nå 80 for Oishi, og ellers er det en okay træning i en masse C'er, så bedre end at få et B og et F osv. Men god træning, i hvert fald for Flanagan. Kampen imod Aston Villa vil jeg have tænkt mig at simulere, så lad os komme i gang med det. Det er selvfølgelig Oishi, der starter ind, og Teixeira, der også starter ind, og Herrmann kommer tilbage efter hans skade, og det samme med Maximovic efter hans røde kort, han fik i sidste kamp, eller i sidste episode, i en kamp imod, hvem det lige var, det kan jeg ikke huske, det har jeg glemt. Lad os se, om vi ikke kan vinde en kamp her. Skærl for simpelthen rødt kort, det er ikke så godt. Det er Lallana scoret til 1-0, det er super. Til gengæld, men Skærl med rødt kort, det er ikke så godt. Coutinho bliver skiftet ind, og Henderson går ud, lad os se. Bibolle presser, kom så, der scorer I til 1-1, så scorer vi til 2-1, det er super. Hurtigt svar igen, 2-0 efter, lad os se. Sidste minutter nu, og den kamp vinder vi 2-1 på udebane imod Aston Villa. Det er rigtig godt det der. Scott Sinclair scorer imod os, men Skærl får et rødt kort efter kun 32 minutter. Det er selvfølgelig rigtig skidt for ham, og det skal vi lige have en snak med ham omkring, at man ikke gør det igen. Holdet, vi skal møde i Europa League, er selvfølgelig Olympiakos fra Grækenland af. Det er et stærkt hold, det ved vi. De har nogle gode spillere. Selvom de altid sætter deres gode spillere hver en sæson, men de formår altid at være et stærkt hold, og vi skal helt sikkert være på mærkerne imod dem, og lad os håbe på, at vi kan vinde over dem. Det hold, der sejren skal slå os, hvis vi ikke spiller vores bedste, så lad os komme ind ud af kampen imod Olympiakos. Spillerdebut er åbenbart Ardae fra det må være West Brom, og så er det Cambrosio fra Leicester City, som også gør hans debut. Så to debuter fra Olympiakos, der er interessant at se, om de kan få noget af det, men der er simpelthen ikke kan vinde over dem på udebane. Det håber jeg virkelig på, at det vil være super vigtigt at gå i finalen, eller i hvert fald komme videre ind af 8-dels finalerne, så lad os se, om vi kan slå dem. Så det er godt nok dårligt forspil nu af Liverpool folk, at se et fint intro-afdeling her, så er det Olympiakos, der kommer ind, og så skyder de, og det der, det er en bold. Som skal man skal sætte ind det der, det er simpelthen for dårligt. Olympiakos angriber, når han er, ja, en panikker simpelthen i, altså han får i hvert fald ikke ramt en bold godt nok der. Det skulle være et 1-0 mål til Olympiakos, fortsat dem videre i Europa League, men det blev det ikke, og det skal jeg super glad for. Fint side, så dikterer det godt nok, det er meget af det offensive. John Henderson, hvad kan han kreere? Fin bold til James Milner. Prøv at hugge til bolden, James Milner. Det er ikke et dårligt forsøg for ham. Skal være spurgt, at vi sætter fuldstændig, så er det Edaya, der kommer ind her, så skyder han, og det er sikre hænder af Ancho. Det kan Filippo Coutinho, Sturridge, åben, nede i bunden, fint tage ned af ham, lægger han videre til Filippo Coutinho igen, så skal vi løbe for Patrick Herrmann, får vi måske også, at der kommer i hvert fald her, Patrick Herrmann, kan han få hans første mål, det kan ikke, det går allerede af Roberto, i målet for Olympiakos, nok PT en største chance, vi har haft i den kamp her, og Patrick Herrmann var manden, der kunne skrive under på den indtil videre. Maximovic er simpelthen ikke god nok til at flop med Olympiakos-spillerne, og så chipper han bolden. Og så er det godt nok lige før, at det der, det var blevet til et
1-0 mål også igen. Der er virkelig mange chancer i den kamp her. Men Jørgens Park får Olympiakos. Kan de score på den? Det håber jeg virkelig ikke. Lad os se. Kommer Flynn her. Jeg har en skadespiller, der er lidt lignende. Det er Flanagan. Så det størst til den bold ned der. Fejler lidt her fuldstændig. Og så er der frispark på os. Bliver skubbet for meget i ryggen. Og der fører dommeren første halvleg af. Vi går til pause med 0-0. Resultatet indtil videre, det selvfølgelig er fint nok på udebane imod Olympiakos, men vi har haft nogle store chancer, og det har de selvfølgelig også. Så jeg håber på, at vi får mål i anden halvleg, og vi måske kan vinde kampen. Det håber jeg virkelig på. Det er vigtigt. Kommer ind her. Det er et mål, eller Jørgens Park går helt ud til kanten af boksen, så er det måske kontromulighed på, at nu får vi ikke lov til. Sturridge fejler fuldstændig der. Så det er et eget skud der. Det der, det er en verdensklasse redning i Ancho, han træder ud af armen der. Det er virkelig godt reddet, det der, jeg sidste i anden der, for en afslutning kommer af, det er også godt reddet, det der Ancho. Det har jeg set måneden før, der har lavet sådan en bold gå ind, det der, det er rigtig godt reddet af ham. Lad os se, hvad vi kan med Eno Jørgens Park. Olympiakos kommer ind her, går efter målmanden, og den har en sikker hænder på. Kontramulighed på nu, Felipe Coutinho har bolden. Finder Patrick Herrmann, hurtig mand, hvad kan han her? Alene mod mål nu. Har mand i ryggen der. Se, kan Patrick Herrmann få hans første mål? Det spørgsmål får det ikke her. Bliver lagt ned. Dommeren, eller undskyld, målmanden kommer ikke rigtig til at røre bolden, synes jeg. Så spørgsmålet er ikke skulle dømme straffespark der. Det synes jeg godt, man kunne have appelleret lidt for. I der, han bare går ud og bare tager spilleren i stedet for at få bolden. Men kontramulighed på for Olympiakos at se. Kommer ind her. Muligheden, og så er det Maximus, der tager den bold op der. Fejler her, så er det et dig, og så er det måske en mulighed her, der kommer igen at se. Så det er virkelig godt lavet, det der. Ancho, Olympiakos, som virkelig er skarpe på de kontraangreb her, holdt der fast. Det der, det er en rigtig god redning af Ancho, selvom der selvfølgelig ikke var gået ind, uanset hvad, men stadigvæk. Det er godt at se, at han er parat på sådan nogle der også. Jo, Jørgens Park. Se, hvad kommer jeg over i bagrum. Skal har den der bold sikkert. Og Lana løber op på toppen. Finder han bolden, det gør han. Lige før at se, holder på bolden i hvert fald, så er mulighed nu. Lana kommer ind her, Daniel Sturridge vinder hovedstødet. Og ender bold, den går ind, vi vinder. Eller ikke, vi vinder ikke, men vi scorer i hvert fald til 1-0 indtil videre. Det her, det kan være et rigtig godt momentumskift for os. Og vi kan måske fortsætte at spille lidt mere offensivt nu, i det der, at Olympiakos også skal spille mere offensivt. Så spørgsmålet er, om det her mål her, det ikke åbner op for en målfest nu. Lad os håbe på det. Godt hittet ind i det der af Daniel Sturridge. Det der, det er rigtig godt hoppet og vundet. Kom ind over her, lad os se, kan de få noget af den her, det får de lige få, det er godt nok, han får godt nok tryk på den bold der, må jeg sige. Det er en god chance for Olympiakos her der, men den misser det lige præcis på. Det kan sige igen, se hvad han kan kreere, finder i hvert fald et godt rum her, så det er Daniel Sturridge, kan han score til 2-1, det er spørgsmålet, Daniel Sturridge kommer i hvert fald her, det der, den synes jeg det godt kunne lide en straffespark der kom der, men dommeren dømmer det ikke endnu en gang. Se, det kan sige, kan han komme over pres her, for i hvert fald. Gjorde det til en aflæring, de skal vinde der, og det er Seba, kan han vinde der? Duel der, det gør han i hvert fald ikke der, så er der et indkast til os. Olympiakos med de sidste sekunder tilbage i den kamp her, hvad kan de kreere? Det spørgsmål, kan de komme tilbage i kampen? Det håber vi virkelig ikke på, lad os se, vi prøver virkelig at presse dem, og der fløjer dommeren kampen af, vi vinder 1-0 på udebane imod Olympiakos på deres stadion, hvad det nu end hedder. Det her, det er et kæmpe skridt på vejen imod Europa League finalen. Jeg håber virkelig på, at I kan fortsætte den her gode steam her. Olympiakos var virkelig svære at score imod og skulle igennem deres forsvar. De var virkelig solide på midtbanen og i forsvaret. Så jeg er bare sindssygt glad for, at Daniel Sturridge hoppede højere end den spiller nede i Olympiakos forsvaret, da Inet kom ind overfra. Lallana af, og Patrick Herrmann gjorde et endnu et godt indtryk på mig i den kamp her. Så helt sikkert en spiller, som jeg er rigtig glad for, vi har fået til klubben. Vi vinder 1-0. Det kan jeg være yderst tilfreds med. Inden jeg runder denne episode, så kan vi se, at Ueshi gerne vil have noget mere spilletid, så jeg tænker, at vi skal give ham en kamp imod næste kamp, og næste kamp er imod Leicester City på udebane, så der får Ueshi lov til at starte inden, men det kommer I først at se i næste episode. Jeg håber, at I kan lide den episode, hvis det var. Husk selvfølgelig at like den, og så om ikke andet, så ses vi snart igen.